Spekulerer du nogensinde på, hvad du skal gøre, når du ser, at jeg ikke har det særlig godt, og jeg går enormt dårligt? Det er så lige præcis sådan, der du ikke skal gøre. Det der med lige pludselig at komme hen og tage mig i armen, så jeg er ved at miste balancen. Men også, jeg mister ligesom lidt ind i mig selv. Fordi at jeg synes, det er meget intimiderende, at der lige pludselig er nogen, der kommer og tager over. Jeg kan jo godt se på dig, at du kan se, at jeg har det skidt. Du må gerne italesætte det. Du må gerne sige et eller andet med. Du må gerne sige et eller andet med, at du kan se, at jeg har det skidt i dag. Så du kan bare sådan sige, sådan, nå, det er da vist ikke lige helt godt i dag. Men lad være med at ynke mig. Det er simpelthen så vigtigt, at du ikke siger, at det er synd for mig at have den der ynkestemning over dig. Fordi det smitter. Og så kommer jeg helt derned i den der, i det mode. Du må gerne komme hen og give mig en arm, hvis jeg så ligesom indikerer. Jo, ved du hvad? Nu kunne jeg faktisk godt tænke mig en arm. Og samtidig skal der bare ikke så meget snak til. Og samtidig så magter jeg ikke, at der er nogen, der siger noget til mig. Det gør ondt i hver eneste led. Det er hamrende banker og sviger, eller hvad det nu gør, smerte. Så samtidig tænker jeg, seriøst, hvis der er nogen, der taler mere til mig, så kaster jeg op, eller også giver mig til at tude. Det kunne også være, at du kender lige min humor, og ved ikke engang, man kan jeg godt lide at fjolle. Så det kunne også være, at du var lidt friskfjørtig. Og så du simpelthen bare sagde til mig, hey Tina, det er da vist i dag, du skal smæse i en kørestol. Så skal vi to det ud og køre race i dag, skal vi ikke det? Dagen er ikke til andet. Vi skal ud og prøve at se, om vi kan køre alle de gamle damer ned, og så se, hvor mange point det giver. Ikke? Hey?